er gået i haven i dag, og det er simpelthen for at lave lidt udendørsbelysning på solceller igen. Jeg har købt 6 lamper, så planen er, at de skal sættes imellem hvert stolpe. Så lampen ud, og den lyser op og ned. Og den tager så solceller hele vejen rundt, så jeg synes faktisk, den giver et okay kraftigt lys, fordi det er også dem her, jeg har købt over til det andet skur. Men nu kommer jeg til at tænke på, hvor skal jeg så sætte den her lampe? Fordi den kan jo sidde faktisk lidt forskellige steder. Men den skal sidde hernede. Hvis den sidder heroppe, så giver den ikke så meget lys opad. Her er mine nye lamper sat op, og jeg er vild med dem.